Jaguaren, det er regnskovens konge, kan man sige. Det er den ubestridte hersker af toprovdyret i regnskoven. Dengang jeg gik ind, første gang jeg gik ind ad døren herinde og skulle ind og ordne noget i anlægget herinde, der kunne jeg godt mærke, at der blev jeg sgu nervøs. Holder lågerne, altså holder det hele nu, som det skal. Er de lukket ud bagved? Selvfølgelig gør det. Og det tog cirka en uges tid, så var jeg rolig omkring det. I stedet for at jeg bare smider det på jorden, så kan vi faktisk godt lide at sørge for, at de har noget at lave. Så det er rigtig fedt at hænge det op. Hvis jeg skulle have den nervøsitet i kroppen altid, når jeg arbejder med dem, så gider jeg ikke arbejde med dem. Chica, kom til. Nu kommer hun sgu. Det var godt, Chica, hvor du er dygtig. Ej, det er ligesom alle andre katte, du ved godt. Altså, hvis de gider, så gider de ikke. De gider, så fuck dig. Jeg er ikke i tvivl. Hvis jeg gik derind, så bliver jeg slået ihjel. Jeg ved ikke, om de gider at spise mig, om de synes, at mit kød det smager godt. Det har jeg ingen anelse om, men jeg tror, man bliver slået ihjel, hvis du går derind. Jeg er faktisk ikke i tvivl.